Vores emne i dag handler om, vi vil være med til at redde klimaet. Og det er sådan lidt en populær indgang til, hvordan får vi nogle flere unge til at vælge en erhvervsuddannelse. Jeg gik i folkeskole, der var dem, der blev sendt på erhvervsskolerne, det var dem, der ikke kunne andet. Altså, gymnasiet, det var den vej, du blev præget mod, hvis du havde nogle gode karakterer. Jeg havde nogle rimelig gode karakterer, så der var ikke rigtig nogen andre udveje. Altså, det var, jeg blev fik fortalt, hvad for nogle gymnasier der var. Jeg fik aldrig fortalt om, hvad for nogle muligheder der var på en erhvervsskole. Det er netop os, der dur til noget. Det er netop os, folk har brug for. Ellers er der ingen biler, der kan køre. Der er ingen strøm til huset. Der er ingen vand og varme. Hvad vil man så gøre? Der er virkelig brug for håndværkere. Jeg er helt fint tilfreds med. Jeg er jo voksenlærer. Men jeg har det som en blom i dag. Hey, hvad? Tusind tak. Tak til Malene, tak til Thomas, tak til Mikkel, og tak fordi I lyttede på, og så håber jeg, at I også vil være med til at redde klimaet, fordi det har vi brug for. Tak for det.